Hej, jeg hedder Shane, og jeg er VVS-lærling hos Laurits Hannibal. Jeg søgte lærlingepladsen her, fordi jeg har høje ambitioner og har lyst til at lære fra de bedste. Mine daglige opgaver hos Laurits Hannibal er meget alsidige og består af varme- og vandinstallationer, men også lidt mere komplekse opgaver som gasfyr og fjernvarmeanlæg. Jeg får mulighed for at bruge alt det teoretiske, som jeg lærer i skolen, i praksis, og får også rig mulighed for at komme ud og arbejde selvstændigt, og det er virkelig fedt. Der er et godt læringsmiljø og en god kultur hos Laurits Hannibal. Både med vores mentor, som hjælper os, og som altid er der til at spørge om råd, men også blandt lærlinge, hvor der er stærkt sammenhold. Teambuilding blandt os lærlinge er noget, man prioriterer her i Laurits Hannibal. Som VVS'er bidrager du til at forbedre miljøet, blandt andet gennem optimering af vand- og varmeinstallationer, så energiforbruget reduceres. Jeg har fået meget mere selvtillid i min tid hos Laurits Hannibal, og det motiverer mig, at jeg kan blive den bedste, hvis bare jeg arbejder hårdt nok. Men løn i lærlingetiden, sikkerhed i jobbet og høj løn, når man er færdig, betyder selvfølgelig også noget. Laurits Hannibal har stort fokus på faglig kvalitet. Derfor foregår jobsamtalen på værkstedet, hvor man får prøvet nogle forskellige opgaver, samtidig med, at man hyggesnakker. Jeg kan kun opfordre andre til at søge som lærling hos Laurits Hannibal. Hvis du vil være en del af det dygtigste og det bedste VVS-hold på markedet, så er det helt klart det rigtige sted for dig.